Spaniens værste version. Jeg var heldig med adoption. En fødsel, liv og så håb. Efter det, så kom dup. Det her er min version. Du skal have en konfirmation. Er boksen det rigtige ord? Tænk dig selv, at det var stort. Føler at blæsterne trækker for at komme ind i voksnes rækker. Hvor kommer jeg fra? Må jeg ligner min mor? Må jeg ligner min far? Hvad er det, jeg kunne sige? At have en at spejle sig i? Hvad er det, at kunne sige? Det med at være adopteret. Jeg føler mig ikke generet. Tænker mest, hvem er du, hvem er jeg? Der er bump på min vej. Med det bump, det er svært. Men de har gjort mig til den, jeg er. Er I til alt landet med limpe som I? Jeg kigger højt imod sky. Er I til alt landet med limpe som I? Jeg kigger højt imod sky. Hvor kommer jeg fra? Hvad må jeg ligner min mor? Hvad må jeg ligner min far? Hvad er det, jeg kunne sige? At have en at spejle sig i? Hvad er det, jeg kunne sige? Jeg kom til Danmarks land. En lille drengemand. En lille drengemand. Der kom til Danmarks land. Er der gået et par år siden i halvandet år? Jeg er glad for, at jeg stod for at skyde i mund. Jeg fik hjælp af Gud. Hvor kommer jeg fra? Må jeg ligner min mor? Må jeg ligner min far? Hvad er det, jeg kunne sige? At have en at spejle sig i? Hvad er det, jeg kunne sige? Hvor kommer jeg fra? Må jeg ligner min mor? Må jeg ligner min far? Hvad er det, jeg kunne sige? At have en at spejle sig i? Hvad er det, jeg kunne sige?